Skulle du ikke arrangere branchefest? Har du tid til det? Tid? Du skulle da ikke lave noget hele dagen. Jeg har masser af tid. Hvad skal vi gøre? Der er der arrangerer fest herude. Branchefesten? Ja. Det skulle da mig. Hvorfor jeg ikke fået en invitation? Jon, du er på listen. Kom under, vi har pis. Altså sværere end det ser ud. Kunne du ikke tænke dig at hjælpe med at arrangere branchefest sammen med mig? Er det nu som blevet dit ansvar? Jeg har jo ikke givet et ansvar for at tage det igen. Jamen, så bare hjælp. Det der, det må du fandme selv gøre. Altså, jeg har sgu da ikke tid til det. Wow, tak. Kan du kende din oplader? Jo, selvfølgelig. Tak. Vi ses, Anne. Ja. Altså, du har styr på det, ikke? Jo, jo. Altså, der kommer ret mange. Altså. Selvfølgelig har styr på det. Mia? Hej. Jeg tror ikke, det har tid lige nu. Det bliver pissegodt, det her. Så har vi kraft ned på handler. Jeg skal have min jakke. Jeg ved ikke, hvor min jakke. Hvad er det, han laver derovre? Det er en fucking busbane, mand. Og det der en bus og en stationcar. Stationcar, det er mange dollars, mand. Nok, jamen, Asger, nu skal du høre. Jeg skal bruge nogle dyr. Jeg får kun leguaner tilbage. Vi går med leguanerne. Det er fint. Hvornår? 27. oktober. Hvor mange har jeg? Jeg har to. Det er de to leguaner. På centrum. Fint. Ja, jamen det er der. Det er sidst den 27. Nej. Har vi to leguaner? Kraftigt. Vi tager fisketåret. Fisketåret har det hele. For man kan ramme vandet, hvis man hopper herfra. Too many thoughts on my mind. I can't sleep at night, so I just keep writing. Hvad skal du bruge det til? Citron eller? Body tequilas. Hvad regner du med? Don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no loving, that's fine. Fuck local radio stations, I got more plays than all of these rappers combined. I'm going again, I've been going in, I'm fed up with so many things. I gotta just let it all out, I'm talking about the shit they've been talking about. Telling me I should do this, telling me I should do that. Telling me things about rap. Talking the truth and that stab in my back, they will knock me off track, no. Too many Skal jeg fortælle dig noget? Altså dig til mig? Ja. Det er sgu ikke helt, hvor godt det her det bliver. Det bliver en sindssyg fest. Mangler lige lidt små ting nu, ikke? Det bliver fucking, jeg tror det bliver vanvittigt. Ud at mingle, søde piger, søde drenge. Og vi skal i Føtex igen på et tidspunkt. Handle lidt mere. Folk skal kraftedeme komme til den fest her. From a town where most of the people are so close-minded. They go into school and they work in a job, but they don't even like it. I won't be put in a box. Nobody telling me what I should rock. Nobody telling me what I should drop. Cause I do what I want and just know I don't stop. Recording till 4 in the morning, they snoring. I'm pouring my soul into every story I'm writing, producing.